Halløj. Vi har pakket vores bil, eller min bil, og så tager vi ud til vores testplads, fordi der er lidt rigtig dårligt vejr her inde midt i byen. Så vi tager derud, kører i en garage derud, og laver nogle fede videoer. Og så er vi herude, og vi sætter vores bil på, og så har vi faktisk sat den op. Først så tjekker vi lige, om der er strøm på batteriet, og det er der. Ja, så tager vi bare den ud. Lægger herop. Sætter vi den til. Og der er strøm igennem, kan vi se. Og høre. Så. Og så er det bare på med tingene. Vi har de originale hjul på nu. Lad os lige tænde for lyset for at få det til at sejre ud. Vi har de originale hjul på. Nu sætter vi den her i. Og dem sætter vi lige før vi kører. Det er ikke så nogen, der rigtig følger med, fordi dem glemte vi derhjemme. På vores, hjemme med mig, i vores studie. For ridestudie. Der glemte vi. Men vi har de her hjul på. De er fede nok. Og så prøver vi lige sådan nogle her. Offroad. Med sådan noget gummiagtigt noget på. Og sådan noget maling selvfølgelig. Maling bare for sjov. Men gummi noget på. Og den prøver vi. Og så vores bil her. Og lad os tage og køre. Ja, og så tager vi det sidste dæk af. Det sidste dæk. Prøv lige godt. Ja, og så har vi sat det sidste dæk på, og undskyld. Okay, vi sætter det. Det sidder sgu i næsen, du bare ikke. Nej, du hedder Karl Emil. Så sætter vi lige det sidste dæk på, og så prøver vi lige at filme, hvordan det er med de her hvad skal man kalde det? Halvmålsensorhed. Prøv at se. Prøv lige vent. Bare lige kig væk igen. Oh nej. Har vi ikke noget til at knipse sådan nogle her med? Det er egentlig ikke. Nej, vi lægger bare den her. Ja. Så lægger vi den her hen. Prøv at tænde det hele. Prøv at kigge hernede fra han. Kom hernede. Prøv at kigge. Jeg har installeret lys. Det er fedt det der. Prøv lige at tænde den her. Vi tænder den her. Ja. Så skal man ikke gøre. Jeg lige prøve. Det var lige stativet der. Kan I lige prøve at se noget? Fuck, det er sygt det der. Så. Prøv lige at køre ud. Åbn døren så. Prøv lige at åbne døren. Her hoppes.
Prøv lige at tage det ned i øjenhøjde, der hernede, når det er, jeg kommer op det her. Jeg vil tage det her fra og kigge hen, når jeg kommer her. Det er så fedt. Are we ready? Ja. Okay. Var det tæt på? Det var lidt mere tæt på. Ja. Vi har lige lavet en sjov bil her. Prøv lige at se det. Fuck, jeg kører til banen. Bam! Tank mod BAM! Memorex DC Evo Drift RTR.
Og vinderen er The Tank. Vi stod med en del fejl. For eksempel min bil den ikke gad at starte til at starte med, og lyder som det er stor bil. Nej, min bil den gad ikke sådan rigtig at køre så godt, og jeg kunne slet ikke køre i dag. Så vores helikopter kunne vi næsten heller ikke få op at flyve. Vi fik den lige op her til sidst. Vores tank, den er så meget min bil. Så vi er Green RC, og der kommer meget med for os.